Så kører vi. Jamen, velkommen til alle 4, og velkommen til derude. Mit navn det er Jakob Sejer. Jeg har fået æren af at skulle være moderator og holde styr på slagets gang. Jeg er cybersikkerhedsspecialist og er vært på en podcast, der hedder Cybersundhed, og har arbejdet med IT-sikkerhed i mere end 20 år. Skal vi så ikke lige hilse på paneldeltagerne også? Og hvis vi kigger herover til min højre side, så sidder ikke Merete Riisager her, men der sidder Mette, og velkommen til Mette. Og jeg præsenterer jer lige. Merete kunne desværre ikke komme. Det var noget med nogle plakater, der skulle aflæses, så det skal også klares. Men Mette er her, og dansk specialist inden for cybersikkerhed, privacy, compliance, dataetik. Og som du sagde, så har du været i gang lige siden 1993 med cybersikkerhed. 91. 91? Der står 93 her, men 91. Velkommen til, du. Så går vi videre. Jesper? Ja. FN Safety og Security Associate. Jeg snakkede om, at du har tidligere været politiinspektør, og du har arbejdet med beredskab, og menneskeligt beredskab, kunne jeg også forstå, du lige sagde. Spændende. Velkommen til. Tak skal du have. Og så tager vi Erik. Og Erik, du repræsenterer erhvervslivet, kan man godt sige, med SMV'er. Ja. Du er selv med en virksomhed? Ja. Med 14 ansatte? Ja. Også kender til, hvordan cybersikkerhed måske fungerer i hverdagen i mindre virksomheder? Jeg vil sige ja til det, ja. Det er godt. Og sidst men ikke mindst, Jon, ekstern lektor i neuroøkonomi ved Copenhagen Business School, men noget omkring, hvordan hjernen fungerer. Ja. Ja, så det bliver spændende at høre om. En god, blandet, broget flok. Men velkommen til. Jeg glæder mig. Vi har varmet lidt op, så vi har siddet og snakket forinden, og jeg skal prøve så godt jeg kan at holde styr på dem, så vi ikke snakker i munden på hinanden. Det skal nok gå. Selvfølgelig. I er super gode. Vi skal starte med et spørgsmål omkring sikkerhedskultur, fordi det er jo ligesom det drejer sig om. Og hvem har ansvaret? Og så kunne man jo nærliggende stille spørgsmål om, hvor meget ansvar har man inde på borgen, og hvor meget fylder sikkerhedskultur inde på borgen. Så det vil jeg gerne spørge Merete om. Nej, det kan jeg ikke. Hun er her ikke. Så lad os prøve med det. Hvor meget tror du, at sikkerhedskultur fylder inde på borgen? Det tror jeg ikke, det gør. Nej. Nej, desværre. Man har gjort det op til nogle andre målsætninger, og jeg tænker, at vi måske kan komme lidt ind på det i debatten, men at vi har også lavet os påvirke meget af Big Tech, og den måde, de sætter dagsordner på. Så sikkerhedskultur er glædet i baggrunden for nogle helt andre agendaer, der handler om digital hurtig udvikling. Ja. Jeg sad lige og tænkte på, om vi lige skulle prøve at se, om vi kunne definere det der sikkerhedskultur lidt. Skal vi ikke lige prøve at sætte på over det? Kan du ikke lige hjælpe med det? Bare lige sige, hvad sikkerhedskultur? Jo, det kan jeg godt, og der er jo mange definitioner på det, men det handler vel i virkeligheden om, at man får tilført viden, så man også har et fundament at kunne tage beslutninger ud fra, men også i særlig grad påtager sig ansvar. Og det er jo noget, som hver enkelt stat, hver enkelt organisation, hver enkelt lille virksomhed og hver enkelt medarbejder eller borger i samfundet i virkeligheden skal tage på sig. Og det vil sige, at det bliver jo så dermed også noget, som staten skal opfordre til sine borgere, samtidig med, at alle, hver gang de hører et eller andet, i virkeligheden skal tage det på sig og forstå, at det er noget, man skal tage ejerskab af. Så det er det, der skaber kultur. Og så den her følelse af samhørighed, at man kan gøre noget for hinanden og løfte hinanden. Det tror jeg kan være det, der er med til at skabe al kultur, men i særlig grad sikkerhedskultur. Ja, kultur, det er noget med at få det ind i sjælen. Ja, skal have sikkerhed ind i sjælen. Er der nogen af jer andre, der har en idé til, hvis I skulle sætte et par ord på, hvad I synes sikkerhedskultur er? Når man kan se ud fra min lille skrivebord, kan man sige, i dagligdagen i en lille virksomhed, der er det for mig vigtigt at sige, at hvis jeg vil gerne have IT-sikkerheden, og også det med forskellige tekniske ting, at det virkelig bliver en del af vores hverdag, og dermed så også kultur. Og en del af hverdagen for mig, det er, når jeg er i stand til at konfere til den adfærd, vi har, og jeg kan se, at vi får nogle nye vaner omkring det. Men ved også at få nye vaner, betyder det også, at jeg kan se, at vi skal aflære nogle gamle vaner. De skal jo forsvinde for at få plads til nye, og vi har kun en vis bredbåndsmængde, kan man sige, at agere på, men det kan du jo, Jon, fortælle mere om lidt. Men det er der, jeg ser det. Så for mig er det adfærd og vaner, og det er det, som vi arbejder simpelthen bevidst med for at sige, at vi kan komme derhen, vi gerne vil. Og det er jo ikke noget, vi gør fra fredag til mandag.
Altså, det er jo noget, som tager år. Men vi skal have en plan, og vi skal have en retning, og vi skal have sige hvorhen, når tror vi har nået målet. Det skal vi have. Og det er klart, der er, som Mette også siger det med selve teknologien, at den udvikles rigtig hurtigt. Vi vil gerne være hurtigt digitaliseret, vi vil gerne være forrest. Hvis den klarer sig, hvad ved jeg, så er det klart, så har vi jo lige pludselig en udvikling, som er meget hurtigere, end det vi kan nå at følge med til. Ikke også i praktisk eller operationelt niveau. Og det er jo det vilkår, man har som virksomhedsleder i dag i Danmark. Det er som en SMV-virksomhed, der er det bare at følge med, eller så sker der noget andet. Ja. Det er ikke godt at komme bagud. Lad os hoppe videre til Jon med det samme, fordi jeg kunne da godt tænke mig at vide det der med, at hvis der ikke er plads til nye vaner, hvordan kommer man så af med de gamle, og kan det hænge sammen med sikkerhedskultur? Ja, altså det er jo i hvert fald rigtigt, at vi har en vis sådan kognitiv båndbredde, som gør, at den selvfølgelig altid er begrænset, den ressource. Men jeg vil jo sige, at jeg synes jo, at hvis det er sådan, at sikkerhed kræver sådan konstant opmærksomhed og viljestyrke, ja, så har designet fejlet. Altså, jeg mener jo meget, at i stedet for, at altså, vi har jo så mange eksempler på det, altså ligesom de der cookies, vi altid skal acceptere, den der lange tekst, som ingen gider at læse, så mister man også lidt respekten for det, fordi vi gider jo ikke at læse det. Nej. Og så andre, og det ryger jo over i andre sikkerhedssystemer, ligesom mange også deler Netflix-login med hinanden. Og det har en spillover-effekt, som er meget negativ i forhold til den her sikkerhedskultur. Så man kan sige, mit standpunkt, det er jo, at det skal designes sådan, så det er utrolig nemt. Vi skal have virkelig nemme defaults. Så jeg mener virkelig, at hele den her problematik, nu er jeg jo ikke ekspert i sikkerhedskultur, men hele den her problematik, det drejer sig om at designe systemerne sådan, så det er ufattelig nemt at gøre det rigtige. Ja. Og virkelig besværligt at gøre det forkert. Ja, vi er meget enige. Også det, og jeg tror i virkeligheden, at det også er derfor, at vi måske er endt der, hvor vi er nu, fordi det er nemt at bruge Microsoft, og det er nemt at bruge Netflix, og det er nemt at bruge Google, og det er nemt at bruge alle de her ting. Og alternativerne er ikke særlig nemme, eller sexet for den sags skyld. Jeg synes også, det der er vigtigt at sige, det der, du siger med cookies, en anden ting er også terms and conditions, som vi alle sammen siger, ja, accept, og så siger, vil du tillade det her på din telefon? Ja, jeg stiger stadig, ikke? Ja. Så må jeg sige, der er noget... Jeg siger ikke mere. Nej, jeg vil bare lige bakke Jons op, fordi at i bekymringsindustrien, hvor at jeg arbejder, der har man en term, man kalder for en beslutningsaversion. Det betyder oversat, at hvis det er svært, så er det nok ikke vigtigt. Og det er den måde, som brugerne tager imod det på. Så når vi kommer i sikrings- og sikkerhedsindustrien og siger, nu skal du lave 3 login, og du skal gøre det svært, og så skal du have et eller andet gemt, et one-time password, alle de her fancy ting, vi tæver brugerne på gulvet med det samme. Og det står meget i tråd med det, Jon siger. Hvis du ikke kan gøre det enkelt, og det er der, vi fejler. Problemet det er det er irriterende, at der ikke er nogen politikere til stede, fordi det her, det fejler, det er, at tiden er løbet fra os. Jeg arbejder meget med analogier, fordi det ved jeg, det er noget, folk forstår, når vi tæller sådan et billedsprog. Og hvis vi skal kigge på de her verdener her, hvis du kigger på den fysiske verden, så forestiller en gammel Ford A, der sådan tøffer stille og roligt derude. Duf. Vi kan se den køre, vi kan næsten gå ved siden af, vi følger med udviklingen, mens det sker. Hvis du så klipper til et andet billede, hvor du har en F-16 eller F-35 i dag, så siger det bare, så er den ud af billedet, og bag i den der jetstrøm, der tumler vi. Og det er udviklingen i IT-verdenen. Ja. Vi kommer aldrig op på siden af, vi kommer aldrig foran, vi er altid bagved. Det er vores største udfordring. Vi lapper huller, vi slukker ildebranden. Ja. Så det der er vores udgangspunkt i dag. Sorry to say. Ja, måske har vi slet ikke brug for den der F-16 der. Nej. Men der bliver rigtig travlt. Ja. Ja, spændende. Jeg synes, du havde noget med det. Jeg kunne se det på dig. Du skrev lige et eller andet ned. Nej, men det var bare det her med beslutningsaversion, som vi også et godt ord. Før, ikke? Men ja, det er en del af årsagen til, at ting ikke udvikler sig i den rigtige retning. Ja. Men årsagen er jo også, at du skal vide, hvad du gør forkert, eller hvad der mangler, før at du kan gøre det bedre, eller begynder at gøre det. Ja. Og det har man undladt i hele den her digitaliseringsproces. Der har man ikke i tale sat alle downsides med det. Og det vil sige, at der er enormt mange, som bare har sat sig ind i en F-35 og lige sat den i gear, ikke? Uden at ane, hvad der rammer dem, eller hvad den rammer. Og hvor de skal hen. Og hvor de skal hen med det. Ja. Og det, sådan er digitaliseringsprocesserne jo også nu, at det har løbet os selv over ende, og vi magter faktisk ikke at sikre os, eller
tage ansvar ordentligt for det, for vi har ikke engang helt forstået det. Så langt de fleste har også derfor valgt at for eksempel outsource, men du kan jo ikke outsource det ansvar. Nej. Så i sidste ende, så ender det stadigvæk hos dig selv. fordi det handler jo også om, hvem der skal tage ansvaret her, når vi sidder og snakker det her. Og nu kan vi jo ikke spørge Merete om, hvad borgens ansvar er i denne her sammenhæng, og hvordan borgen hænger sammen med den digitalisering, vi har. Vi er utroligt digitaliseret i Danmark. Altså, vi ligger vel på sådan top 1, 2, 3 stykker, hvilket jo på en eller anden måde er fantastisk. Så kan man måske være lidt kritisk over for, hvad det er for en digitalisering, vi har. Der kunne måske være nogle andre alternativer, end dem, vi har i dag fra Big Tech, hvis de var lidt nemmere. De er ikke alt for nemme. Jamen, der blev for nogle år siden lavet en undersøgelse, hvor man fandt ud af, at vi var blandt de mest digitaliserede lande, i hvert fald her i Europa. Jeg tror, vi er på første eller anden pladsen. Vi er på anden pladsen. Men når det så kommer til sikkerhed, så lå vi og rode på en 34. plads. Ja. Og det er, den diskrepans der, den er jo i sig selv super visende for, hvor det er, vi er på vej hen. Ikke? Okay, jeg har et spørgsmål her. Er det reelt set dem inde på borgen, der er skyld i den her er fløjet afsted? Digitaliseringen er gået så stærkt, eller er de også bare fuldt med? Altså, er det dem, der har drevet det her? Er det dem på borgen, der har sagt, at vi skal digitaliseres, det er det vigtigste i verden, eller er der nogle andre, der kunne have påvirket, at vi skulle den vej? Altså, det er altid let at pege, men der er også nogle fingre, der peger den anden vej. Ja. Og der vil jeg gerne lige tage mit eget mandat og sige, men jeg kan jo godt se, hvad der foregår. Jeg kan godt se, hvad der forventes. Og det er jo ikke bare et spørgsmål om IT-sikkerhed, eller et hele taget compliance, det gælder også ESG, eller hvad dagsordner du har været, GDPR før det. Og som virksomhedsleder, så må jeg så bare sige, jamen jeg har kun én opgave, og det er, at det er mit ansvar at sørge for, at min virksomhed først og fremmest bygger på det compliance-niveau, der er, for det er basis for mig. Og så derefter skal jeg så sørge for i bund og grund at få, som jeg sagt, den kultur bygget ovenpå, der gør, at jeg er i stand til at kan agere, så jeg kan flippe min virksomhed. Og alt det tager bare tid. Og det kræver også de helt rigtige ressourcer, det kræver de rigtige mennesker. Det kræver, at man står lidt tidligt op og går lidt senere i seng i perioder. Det må man bare sige. Og så tager det med åbent sind. Fordi det med at stille til det og begynde at pege, for at gå tilbage til det, den er jeg lidt imod. Også fordi jeg tænker tit på, det er utroligt, hvordan vi bliver præget med, om så trusselsbilledet for eksempel, ikke? Hvordan det er en trussel, hvor jeg siger, jamen er I klar over, hvor stort potentiale vi har, hvis vi vendte den om og sagde, at det her det var faktisk en konkurrencemulighed. Altså jeg mener, at vi som i vores virksomhed, vi differentierer os principielt for vores konkurrenter. Ja. Fordi vi kan gå ud og sige, at vores forretning er data. Ja. Og data er forretningen. For tidligere valgte jeg talt om, at kunderne det er forretningen. Ja, det er det, men kunderne der er digitaliseret i bund og grund, ikke? Altså, det er deres data på dem, vi skal forsvare. Så hvis vi vender det om og ser det som en forretningsfordel, så tror jeg også på, at vi som land kan stå meget stærkere, hvis vi i stand kan løfte den her samlede sikkerhed. Og der kan vi jo starte med SMB-segmentet, som jeg jo selv har et lille beef med, jeg synes, vi er lidt for langsomme, fordi vi ser måske og klynker mere, end vi... Men er I med til at drive det? Er I med til at drive den digitale udvikling, sådan at vi siger, at vi skal være digitale, vores virksomheder, de skal være digitale, fordi så kan vi være konkurrencedygtige? Altså er digitalisering en forudsætning for at vækste? Og har det så været med til at drive det her jetfly, der er fået afsted? Du kommer ikke langt, hvis du ikke har styr på dit IT, altså dine data i dag. Altså det er derfor, jeg siger, jeg har den tese med at sige, jeg tror, det er forretningen. Ja. Vi er nødt til at forstå, forretning, det er lige data. Og data er lige forretning. Ja. Frem for, hvor vi før taler om kunder og kvalitet, pris, service, leveringsevne osv. Ja. Det er selvfølgeligheder, der er kommet ned i en kasse og pakket væk, fordi det ved vi, det skal bare være i orden. Ellers har du en gang på Så data er forretning, og det er nærmere kulturen. Altså, jeg hører ikke dig sige sikkerhedskulturen i det der, så man kan sige, og jeg tænker det samme det følger, til virksomheder. Det følger med. Ja. Så jeg kan jo ikke arbejde med data, hvis jeg ikke har sikkerheden på det. Og så kommer IT-sikkerheden ind i billedet. Og vores rolle der, vi står i den værdikæde med den sammenhand, vi har med vores kunder og leverandører. Der må vi bare sige, hvis vi ikke har styr på IT-sikkerhed, så fejler vi big time. Og hvis vi, får et breach eller bliver kompromitteret på vores data, så dør forretningen. Ja. Og det, er det, der skal ind i kulturen? Altså skal vi tænke sikkerhed som værende en business enabler? Det lyder sådan helt, som om jeg kommer og skulle sælge et eller andet sikkerhedsprodukt. Men er der noget om det, at vi skal bruge sikkerhed til at styrke vores vækstsamfund? Er det der, vi får det ind i kulturen? Hvis jeg må prøve at reframe det på en anden måde, jeg kan hellere sige det på en måde. Hvor mange vil man have som leverandør, som i bund og grund sagde, jeg interesserer mig ikke for sikkerheden for dine data, du giver mig?
Altså, dem er der mange af. Ja. Jeg kan nævne Facebook. Jeg kan nævne rigtig mange, der egentlig bare bruger data til at tjene penge. Jo, det er egentlig hvis jeg nu skulle vælge en leverandør, hvis jeg som kunde skal vælge en leverandør, hvis jeg så ved, at vedkommende ikke kan opbevare mit data ordentligt, ikke passe ordentligt på, er interesseret i at have vedkommende som leverandør. Ja. Det er der, jeg ved ikke, om vi er modne til at komme der til nu, hvor vi siger nej eller ja til det, eller vi bare ikke er bevidst om, hvornår det er. Og så er jeg tilbage til... Jeg tror faktisk, der er noget bevidsthed. Undskyld jeg lige, men jeg synes, det er vigtigt at grave ind i den her, fordi de fleste tror jo, at det er super sikkert at have det hos Microsoft, Amazon og Google. Ja. Men i virkeligheden, så har de jo adgang til alt det data, så meget betyder det heller ikke for os, så længe vi tjener penge. Så vi kan jo godt sidde og tro, at jamen, det her, det ligger vi hos Big Tech, og det har vi alle de her steder, så er det sikkert. Det er også det, der er historien. Microsoft er meget mere sikkert end vores eget datacenter, er historien. Og vi siger også ja tak til Terms and Conditions, så de får bare data. Og så er det inde i sikkerhedskulturen. Er der nogen, der tænker digital suverænitet, at vi skal passe på vores data, eller tænker de bare, at vi skal have noget, som på overfladen er sikkert og compliant, men i virkeligheden, så tænker jeg, at der er mange af de virksomheder, du også nævner, rent faktisk har deres data liggende hos Microsoft. Men vi har gået så er det jo faktisk ikke privat data. Jamen, der har jo kun været den mulighed, kan man sige. Ikke også? Og det er måske det, der gør det. Vi er kommet for langt ud af en badebro, kan man sige, ikke? Jo. Og der er for langt ind til og vi kan ikke komme hjem igen. Så hvad gør vi derfra? Hopper vi i vand og klarer os og overlever svømmer, eller hvad gør vi? Ja. Og et eller andet sted er jeg ikke så forskrækket for de her tech-giganter. Jeg skal bare være bevidst om, hvad de gør. Ja. Så hvis jeg starter med at sætte mig ind i det, så kan jeg agere ud fra det. Og næste step for mig, det er så at sige, okay, fint, de data, så har man at gøre med virksomhed, som jeg sagde, udkomme virksomhed, der skal jeg være sikker på, at jeg ikke gør mig selv sårbar den vej rundt. Og jeg skal vide, når det sker, hvad gør jeg så i bund og grund, ikke? Jo. Og det for mig er det en ret enkel dagsorden, men det er enormt svær. Fordi hvis jeg tager mine kolleger, når jeg tit snakker med netværk og så videre, så er der også noget, der hedder, nu sagde du beslutningsservation før, der ligger også det med at sige, at IT interesserer sig ikke. Nej. Det skal bare fungere. Ja. Ja. Og så siger jeg bare, jamen kære venner, det punkt er vi for længst op for det ligger jo flere år tilbage. I dag skal du selv koncentrere dig om IT. Det skal også være en kompetence, du har på højde med så mange andre ting. Jamen jeg vil bare tale med kunder, jeg vil bare dit, jeg vil bare dat. Jeg vil bare gå ud og sælge. Jamen det er godt, men den dag er det ikke længere. Altså det er en anden verden, du er i dag. Du skal finde en anden måde at gøre det på. Jamen problemet her, nu er vi tilbage til borgen igen, fordi nu gør man det med lovkrav, ikke af lyst. Så det er noget, du skal sætte dig ind i. Du skal kende til GDPR-regler, alle mulige fancy forkortelser, skal du have ind i din virksomhed. Det skal være en del af din butik. Hvis du tager sådan generelt, nu snakker du om det her med, om er det en forretning, når man tjener sikkerhed. Hvis du egentlig sådan meget stereotyp sætter det op, så kan man sige, hvis du tager USA, så hedder det altid security first, business next. Tager du Europa, så hedder det business first, security next. Tager du Danmark, så hedder det business first, security last. Det er sådan, det skal vi i øvrigt også have sådan en dimmer, fordi det er vigtigt. Ja. Ikke for, at vi skal tjene penge, men fordi, at nu er der kommet en lov, der siger, at vi skal være med, eller vi skal være compliant, eller vi skal kunne et eller andet. Så vi er altid det der sådan lidt håbløst bagud med tingene. Det trækker virkelig tænder ud med det her. Men der, hvor det går helt galt, nu taler jeg sådan, for nu sidder jeg i helikopteren, og det er min hverdag, det her. Det er, at der er et kæmpe vakuum imellem det, vi kalder, nu snakker vi sikkerhedskultur før. Og når man snakker sikkerhedskultur, så taler man paraplyen sikkerhed. Det vil sige, at man taler fysisk sikkerhed, og man taler digital sikkerhed. I de fleste, og det kan være SMV'er, det kan være store virksomheder, så har man, nu hedder det så en CISO i dag, som har forstand på IT-sikkerhed, og så har man en, der har forstand på fysisk sikkerhed. De to verdener taler ikke sammen. Det er to siloer hver for sig. Og det vil sige, at der opstår et vakuum imellem den fysiske og den digitale verden. Et eksempel. Det, hvor jeg kommer fra, der har jeg kameraer, jeg har adgangskontroller, jeg har screeninger, jeg har det er fysiske ting. Jeg kan gå ind og røre ved dem, men de har også en IP-adresse. Det vil sige, at det er to verdener, der smelter sammen. Der er bare ikke nogen, der taler sammen i det vakuum, der er imellem dem. Så hvis noget går i stykker, eller hvis noget bliver kompromitteret, er det så IT-sikkerhed, eller er det fysisk sikkerhed? Who knows? Så ryger den ud mellem to stole. Det er ligesom Digitaliseringsstyrelsen og Erhvervsstyrelsen. Ja. Det er to forskellige siloer. Ja, men det er bare for at sige, at vi lapper. Det var tilbage til mit før eksempel, det der med at tumle rundt bag jetjern. Vi lapper hele tiden og slukker ildebrand og alt muligt andet, i stedet for sådan at prøve at sige, hvad handler det her? Hvad er det for en størrelse, vi er op imod? Ja. Jeg synes det også, Mette, du havde noget. Ja, men det var bare, at i forbindelse med det her, med vi snakker om, at kan det være til virksomhedens fremme at arbejde med sikkerhed. Og det har jeg prædiket i masser af år, fordi jeg synes, det er ret indlysende, at hvis du kan skabe digital tryghed, differentierende til måske din konkurrent, eller du bare i det hele taget prøver at skabe digital tryghed omkring dine tjenester, så er du
nogle hovedlængder længere end andre, som har ignoreret det. Og det kan godt være, at de har lavet nogle foranstaltninger, men de bruger det ikke som et parameter, og de italesætter det ikke, og de laver det heller ikke som fundament for deres forretning, og det burde de i virkeligheden gøre. Fordi hvis først alting er sikkert, så kan du også langt større grad få folk med på en yderligere rejse. Ja. Så i virkeligheden har vi bare været dårlige til at stille krav til den digitale udvikling om, at vi er sikre og beskyttet som borgere eller brugere. Fordi vi ikke har vidst det. Man kan jo ikke bede om noget, man ikke ved. Nej. Så det er jo også transparensen i alt det her, som har gjort, at vi er, hvor vi er i dag. Det er, at der er nogle få med meget viden, som har siddet på det her og ikke har delt. Ja. Og det har der jo været nogle konkurrencemæssige fordele i for dem. Og der er ingen tvivl om, at tech-giganter er dygtige lobbyister også, og de har 100% påvirket regeringen til også at sætte nogle dagsordner, og måske stjålet noget opmærksomhed for at simpelthen at få pushet deres egne dagsordner ind. Lige nu kunne jeg også se, at nu har man fra Microsofts side, deres topchef har været ude og plædere for AI, og at man skal tage mere ansvar som leder og være mere strategisk omkring det, og mere visionær og signalere det ud i sin organisation, for at de tager det på sig. Det er jo nøjagtigt den samme historie og budskab, som man skal med sikkerhedskultur. Men det er ikke det, som tech-giganterne prædiker, for de har jo produkter på hylderne, de skal af med. Ikke? Så det er derfor, det er ikke en vare. Så det er pivusekset for dem, der skal tjene penge. Nu sidder vi jo her som nærmest specialister, også 3-4 stykker her omkring forretning og cybersikkerhed og AI og så videre. Når du sidder der ved siden af, Jon, og tænker og lytter på, hvad vi sidder og siger nu, så kan du godt høre, at vi sidder i sådan, jeg synes, vi sidder i en boble. Og vi sidder og snakker om nogle ting. Jeg er ikke sikker på, at du siger, at folk har viden. Jeg er ikke sikker på, at det her det kommer ud til menigmand. Altså er der den forståelse, vi har, fordi vi har arbejdet med det så længe? Altså tror du, den er derude hos menigmand? Altså sådan, Så absolut ikke. Nej. Altså, den er jo heller ikke hos mig. Jeg er jo ikke ekspert i cybersecurity på nogen som helst måde. Jamen, jeg kan godt høre, at beskrivniveauet er jo ligesom på gruppeniveau og virksomhedsniveau, og ikke så meget på det individuelle menneskelige niveau. Nej. Og det er jo der, kan man sige, min ekspertise ligger. Ja. Så det her med, at hvordan man får den enkelte bruger og det enkelte individ til at handle mere sikkert, det er jo det, jeg synes er et spændende spørgsmål fra mit perspektiv. Ja. Og det er rigtigt nok, det bliver lidt glemt, når man bevæger sig op i beskriveniveau. Ja. Med mindre det selvfølgelig virksomhedsledere, det er klart, ikke? Virksomhedsledere har selvfølgelig et særligt ansvar, men de er jo heller ikke repræsentanter for den generelle befolkning. Nej. Så det her med, at altså, hvordan er det helt konkret for den enkelte medarbejder, om det er i virksomheden eller den enkelte forbruger, når de sidder med deres telefon, eller når de sidder med deres computer, når man tester dem ved at sætte phishing-mails ud. Altså, jeg har for eksempel prøvet det også på CBS. En gang har jeg prøvet at klikke på en af de der links, og så får jeg jo straks en totalt udskammende mail, hvor der stort set står, du er totalt idiot. Ja. Og det er jo ikke det virker, fordi det jeg så får som repræsentant for den, kan man sige, menigmand i den her sammenhæng, det er jo, jeg lærer jo, at jeg bliver udskammet, hvis jeg begår fejl. Ja. Og i stedet for, at jeg begynder at tænke mere på sikkerhed, så tænker jeg, hvordan undgår jeg at begå fejl? Ja. Hvordan undgår jeg at blive afsløret? Ja. Så der er jo også det her med, at det er jo typisk, det er jo meget almindeligt, jeg ved godt, CBS er jo ikke unik i ligesom at teste medarbejderne med nogle phishing-mails, eller på anden måde ligesom se, om nu medarbejderen tænker sikkert. Men det her med, at man bliver udskammet for det, det er jo en katastrofe. Ja. Man skulle være med belønnes for hurtigt at melde ind, hvis det er, at man kommer til at trykke på et link. Altså det kunne så være en ægte phishing-mail. Ja. I stedet for, at det her med at kigge på incitamentstrukturer. Ja. Hvad bliver man straffet for? Hvad bliver man belønnet for? Ja. Det er meget simpelt, og det er jo meget overens med, hvordan vores hjerne fungerer. Så vi gør det mere, det vi bliver belønnet for, og vi gør det mindre, det vi bliver straffet for. Ja. Så man kan sige, det her med at kigge på det på individniveau, se på incitamentstrukturer, det mener jeg jo, at det, der skal være fundamentet, i hvert fald når vi taler om individniveau, fordi jeg kan ikke rigtig tale med på det her virksomhedsniveau. Jamen, jeg tror, det passer direkte over i virksomheder.
Fordi jeg tror også, at folk er bange for at blive udskammet, eller blive gjort til grin, eller et eller andet. Og jeg tror også, at folk, der kaster sig over sikkerhedskulturdebatten, eller bare sikkerhed, de måske bevæger sig ud på noget, de ikke har så meget viden om. Så hvis nu de kommer til at træde forkert, eller sige noget dumt, jamen så bliver de jo udskammet. Altså så hvis du sidder i bestyrelsen, eller du sidder på borgen, og du siger et eller andet, der går jo ikke 10 sekunder, før at vores digitaliseringsminister siger et eller andet på LinkedIn, og så bliver hun bare havlet ned af samtlige kritikere, der ved noget om sikkerhed. Ikke? Så sidder man lidt der, okay, er det derfor? Altså, kunne det være sådan nogle ting, der gør, at folk ikke tør at tage det til sig, fordi de er bange for, at lige snart de siger det mindste forkert, så får de bare hak af alle specialisterne, alle os, vi sidder bare, det er ikke godt nok, og så videre, og så videre. Bliver man udskammet ved at kaste sig ud i sikkerhed, og er det egentlig måske sjovere at lege med AI og se mulighederne? Der bliver man ikke udskammet på samme måde. Der er det bare fedt. Det skal vi da. Klart. Jamen, altså, jeg synes, det er meget simpelt at se på, hvad belønner den individuelle hjerne, og hvad straffer den individuelle hjerne. Det er et meget simpelt udgangspunkt, ikke? Det er 2 ting. Ja. Og det synes jeg er et godt fundament for at finde ud af, hvordan designer man systemerne, sådan så at de rent faktisk bliver mere sikre, og hvordan designer man systemerne og incitamentstrukturen, sådan så man bliver belønnet for at, kan man sige, at der er noget, man ikke kan finde ud af, eller at man har begået en eller anden form for fejl i gåseøjne. Vi skal blive bedre til, som cybersikkerhedseksperter, at rose folk, når de laver en fejl. Det vil være et rigtig godt udgangspunkt. Ikke? Det er en god ændring i kulturen, i modsætning til det andet. Der er idiot. Præcis. Altså, præcis. Nu trykkede du. Hvor dum er du? Ja, det var simpelthen det svar, jeg fik fra CBS. Ja. Sikkerhedsafdeling, IT-afdeling, eller hvad det nu var, ikke? Så havde sendt den der snyde phishing-mail ud. Ja, det er en god pointe, synes jeg. Der var 2 fingre. Ja. Skal vi starte med, ikke? Jamen, jeg vil bare sige, at jeg er helt enig med det, du siger, Jon. Altså, jeg synes, det er så fint på individniveau. Derfor det, så jeg tænker på det også. Jamen, vi bliver nødt til som ledere, vi bliver nødt til at tage det ansvar på os, og så sige, at vi har det at sige, når vi er så forskellige, og vi motiverer forskellige, så skal vi også, selvom vi siger, at vi behandler alle en, så skal vi behandle alle forskellige. Det er den tanke, vi skal have som ledere. Så der findes ikke nogen quick fix eller en eller anden færdig systemisk måde at gøre det på. Sådan er det bare. Og det gør det svært som leder, og det stiller store krav som leder. Og det kræver så også, at jeg tilbage igen siger, hvis vi tager det på os, og det skal vi gøre som leder. Vi skal tage det på og sige, at det her det er et lederskab, som virkelig stiller krav, og hvor lederen bliver nødt til at tilegne sig ny viden og nye færdigheder. Og det er så der, jeg kommer tilbage og siger, hvis de så siger, at det interesserer os ikke. Vi er for eksempel dækket af en cyberrisk-forsikring, eller vores IT-leverandør skal nok have styr på det, og så får de et problem, hvis der går galt. Så er det at sige, kære venner, det er jo som at tale til vindmøller, det her. Ikke? Fordi problemet det er, at din cyberrisk, har du tjekket, hvilke forbehold der er i den, for at du hele taget kan få udbetalt din forsikringssum? Nej, det har jeg ikke. Nå, det kunne du så starte med at gøre, selvom du kan leve op til de krav. Ikke? Det næste det er så at sige, jamen din IT-leverandør, hvad er de gode til? Jamen vi har jo Business Central, så de har jo Microsoft. Jamen det er fint, de er dygtige til at sælge licenser. Hvad så med sikkerhedsdelen? Hvor ligger den for eksempel? Eller de har en IT-leverandør, som er god til at hoste. Hvad har de med sikkerhed at gøre? Forståelsen af den der, det synes jeg er en helt jordnær og lige til snak, man kan have, men som jeg ikke rigtig ser sker, fordi der er, igen tilbage til en beslutningsinnovation, at den bliver bremset. Ja. Og hvad skyldes det så? Så hvordan kan vi unlock de her ting, så man kan få den interesse eller det, og så er tilbage til incitamenter? Kan vi rose folk? Kan vi gøre det godt? Og jeg ser og tænker på, hvis vi tænker 10 år frem, laver sådan en lille visionsleg, så kan man sige, bliver det sådan, at om 10 år, så siger vi, gud, dem, der har prøvet at blive hacket, det er faktisk dem, vi får at prioritere, for nu ved de, hvordan de skal agere efter et hack. Så siger det kan godt være, men det måske er vi lidt risikoprogram med at sige, kan vi overleve den erfaringskurve? Kan vi overleve den? Fordi det er ikke alles kriser, vi kan håndtere. Det bliver vi nødt til at sige, at der er nogle ting, vi kommer til at dø i, som virksomhed, hver især, ikke? Ja. Så det er bare lige for, man er helt enig med det, du siger. Ja. Så den ligger også i lederdelen? Den ligger meget der, synes jeg. Ja. Helt så ledere skal også være bedre til at rose? Ja. Det lyder jo helt normalt. Det er jo ikke noget med sikkerhedskultur at gøre. Det er jo både ledere og forældre. Ja. Hvad vil du sige, Jesper? Det var i forbindelse med, jeg catch up efter Jon hver gang, men det er meget godt, fordi det er jo, jeg også over i adfærdsdelen, det kan jeg godt lide. Ja. Men det er jo det her, men i den digitale verden, der opererer man med 2 begreber. Det man kalder for en digital hjemløs, eller en digital indfødt. Og en digital hjemløs, det er min gamle, desværre afdøde mor, hun ville ikke digitaliseres. Hun skrev til kommunen, hun ville stadigvæk have post, hun ville stadigvæk gå ned i banken, hun ville stadigvæk hæve sine penge. Hun er fysisk, altså det kan du ikke lave om på, og hun er mere eller mindre opgivet. Så hun fik lov at leve sit ikke digitaliserede liv. Så jeg skulle ikke komme og gøre hendes liv nemmere eller smartere. Et eksempel var, jeg prøvede det selv. Hun blev desværre offer for de her scams, hvor den her venlige bankmand ringer, og der er noget galt med hendes kort, der kommer ind og henter hendes kort osv. De når at hæve 15.000 kroner. Ender med, hun får det dækket, historien kort. Det, der var i min ende, det var, jeg vil jo hjælpe.
Det tog mig 18 minutter at komme igennem, fordi hun ikke var digital, så jeg kunne ikke lukke hendes kort. I de 18 minutter når man så at hæve de her penge. Så det kan man sige, det er minuset ved ikke at være digital. Den måde, eller den fart, som den digitale verden har nu her. Så er der de digitale indfødte, som kendetegnes ved, at du får en eller anden tilfældig device i hånden. Det tager dig et sted mellem 30 og 60 sekunder at afkode, hvordan den skal bruges. Så der er ikke nogen berøringsangst ved det. De har nemt ved at tilgå alt. Så kan det være whatever operativsystem eller hvad for noget, det sætter man så lynhurtigt ind i. Det er det mest naturlige i hele verden. Og de bliver belønnet. Altså, der er jo dopamin på første sal. Lige så snart der er et eller andet, der lykkes, og det gør det jo hurtigt. De vil selv sidde og kode, de vil selv opfinde tingene. De udvikler selv på tingene der, og det er garanteret sådan, at I også er opstået. Ikke? Jeg synes, der er en vigtig pointe der, og nu jeg kommer lige med den, fordi de digitalt indfødte, jeg har selv børn, jeg har en knægt på 13, der hedder Elliot, der spiller Fortnite og Counter-Strike. Og det må han ikke, fordi han ikke er gammel nok, men det har vi accepteret. Den beslutning tog farmand og sagde, det er ok, du skal have det sjovt med knægt. Ja. Så siger han så også, nu skal han i gang med at spille Fortnite, og der kan man jo vinde penge. Og så siger han, det kan jeg altså kun, hvis jeg bruger to-factor authentication. Okay, så belønningen er, hvis du bruger to-factor authentication, og du går ind og spiller Fortnite, så kan du faktisk nu få udbetalt de penge. Så det er det, vi skal ud i. Vi skal ud i at belønne digitalt indfødte med at sige, hvis du gør det her sikkerhedsmæssigt, så får du den her belønning. Og ikke sige, hvis du ikke gør det, så bliver du hacket. Jeg vil bare sige, at det er de digitale indfødte, vi skal have fat i jo. Ja, og jeg er helt med. Jeg tager bare lige tråden op, fordi det handler om også, jeg har også selv en søn, der er en efternøller, der er den alder. Og det, der var sjovt her, det er nemlig, hvad den digitale tidsalder gør. Han købte nogle ting. Han manglede nogle penge til at købe et online-spil. Og så fylder jeg så op, som den gode far, jeg er, med den her to-factor authentication, så han har penge nok til at købe sit spil. Han forstår ikke, at de der 300 kroner, hvad det er. Så har han ved siden af, i den rigtige verden, har en lille sparebøs, hvor han en gang imellem får nogle mønter, og sådan et eller andet, hvad der ellers er til overs, som man fylder ned i. Og der legede vi så lejen, hvor jeg siger til ham, nu tæller vi 300 kroner op her. Han var ved at blive blæst blæ over. Hvor mange, han sidder og kigger på det der, siger, er der 300 kroner der? Ja, det er det, vi lige har købt online. Det er jo bare et tal. 300, det er bare et tal. Det her, det kunne han forholde sig til. Der var del med mange 2 kroner og 5 kroner i den der bøtte, den der bunker, der lå der. Og lige pludselig så er vi over i en begrebsverden, som er langt fra hinanden. Ja. Og det er det her med, at når jeg for eksempel også har snakket om skyld, når vi kommer til det, om det her med kriminalitet, altså online kriminalitet, du har ikke den samme skyldfølelse, når jeg sidder og trykker på enter-knappen, som hvis jeg står med et brækjern og ved at brække en dør. Nej. Og det er den samme kriminalitet, jeg laver. Jeg bryder ind nu her, leverer en exploit, lægger et system ned og får dem til at sende nogle penge til mig, sådan et eller andet. Og det har gjort lidt tryk på en knap. Ja. Så jeg sidder ikke med sådan, det driver ikke ned af mig eller noget som helst. Jeg tænker, hvor er jeg kriminel. Og noget helt andet, det er, jeg kan jo, gerningsstedet kan jo ligge alle mulige andre steder end lige der, hvor jeg sidder. Så der er jo en helt anden snak om skyldfølelse og hvordan kroppen har, hvordan har jeg det som menneske med det at føle mig kriminel. Jeg vil så også sige, at det hænger også sammen med den måde, vi kommunikerer digitalt. Ikke? Nu hører jeg også min knægt være på Discord, og de ord, de siger der, det skal jo ikke ud i verden. På nogen måde, så det siger jeg ikke. Her, det er det er et helt andet, det er nogle helt andre ord, som vi ikke skal komme ind på. Men det er bare det, den digitale verden gør. Den laver den der afstand mellem, at jeg kan tillade mig at sige hvad som helst. Og man kan jo også se det på LinkedIn og Facebook, når folk diskuterer. Den stikker fuldstændig af. Det ville de jo aldrig gøre i virkeligheden. Så der er også et eller andet der, ligesom med mønterne, ikke, som er mere håndgribelige. Det er til at forholde sig til, men de der nuller eller V-boks, eller hvad det er, man har, hvad er det egentlig? Så det bliver lige pludselig mere håndgribeligt, når man står i en fysisk situation og skal svine hinanden til live. Det gør vi jo ikke. Nej. Men der sker også det, at når man har retorik hen over en digital platform, og folk føler, at de kan slippe afsted med hvad som helst, fordi man kan jo ikke se dem. Og de er ikke next door på den måde. Der sker også det, at det er den samme måde, vi bebyrder folk med informationer. Hvis I lægger mærke til det, så er der kommet digitale vejledninger i snart sagt alting. Politikker, både virksomhedspolitikker og politikker, som vi skal leve efter, eller lovgivninger, som vi skal følge. Og der kommer bare flere og flere. Og jeg tror, at man undervejs har tænkt, det er det, der skal til, de skal guides. Ja, men vi er nået til et punkt nu, hvor vi ikke orker at læse mere tekst. Og vi kan selvfølgelig sætte AI til det, og så kan vi få en summa kardemummen på et eller andet skriv. Og i virkeligheden er det måske det, vi kan anbefale borgerne, det er at hælde et lovskrift ind og få at vide, hvad er summen af det her, hvad skal jeg gøre?
Men det korte og lange er, at vi har slået lidt os selv ihjel med et information overload, som gør, at folk ikke kan følge kultur, hvis det skal forestille at være skriftlig kultur. Så er vi spillet ud af brættet for længst. Altså ingen orker. Der er ingen, der gider læse terms and conditions. De hakker det bare af, og så videre, og så videre. Så det kan... Er der et kognitivt overload? Jamen, uden tvivl. Og det er jo sådan en arv, vi ikke har sluppet af med endnu, det her med, at appel til det rationelle menneske, der selvfølgelig læser alting igennem, før de siger ja til noget. Der selvfølgelig ligesom man skal læse kontrakten igennem, før man skriver under. Altså, det er jo en total illusion. Det er bare ikke sådan, mennesket er indrettet. Nej. Og jo slet ikke, fordi vi er dumme, men fordi vi faktisk ganske fornuftigt prioriterer vores tid og prioriterer det er overhovedet ikke min tid værd. Jeg kan alligevel ikke gøre noget ved det. Det virker... Vi har meget ikke rigtig særlig stærke incitamenter til at læse de der terms and conditions. Men det er jo en arv. Altså, vi har stadigvæk masser af informationskampagner og sådan noget, og vi ved, at de ikke virker. Men vi har dem alligevel. Så vi hænger fast i den der gamle tankegang om, at vi er rationelle mennesker, og information, det selvfølgelig ændrer vores adfærd. Men det gør information, ikke? Du snakkede omkring phishing, eller simuleret phishing. Man kalder det jo sådan awareness, opmærksomhed på risici. Men i virkeligheden er det en forsvindende lille del af alle de risici, der er, for at du kan få stjålet din identitet, eller få stjålet dine penge, eller whatever it might be. Vigtige data, patentforhold eller noget andet noget, hvis du er uforsigtig. Så vi har også på en eller anden måde ladet os påvirke af den industri, der tilbyder simuleret phishing-kampagner, til at få en perception af, at det der er sikkerhedskultur. Nu arbejder vi med kulturen. Nu har vi lige testet dem, og nu har de fejlet, og nu retter vi dem. Men i virkeligheden er det jo, du får jo ikke gode vaner. Du får måske en indsigt og en forståelse for, hvad det er, du skal være opmærksom på, eller forstår ligesom trusselsbilledet i nogen grad på de her e-platforme. Men det er jo ikke der, du får den gode vane. Det er jo noget andet, der skal føde den, og det er et ledelsesansvar i virksomheden, men det er også et borgeransvar. Alle skal jo tage det på sig. Ja. Men nu snakker du om ansvar, og det er sikkerhedskultur, og hvem har ansvaret? Så nu vil jeg give mit bud på, hvem jeg synes, der måske har ansvaret, og så kan I måske lige prøve selv også at sidde og tænke på, måske fra et menneskeligt perspektiv, virksomhedsperspektiv, politisk perspektiv, og hvad har vi så tilbage? Ja. Samfundsmæssigt, perspektiv. Individuelt, menneskeligt. En opsummering af det. Ja. Prøv at tænke over det. Så vil jeg i hvert fald komme med mit bud, og jeg synes jo, at hvor ligger ansvaret? Mange af de snakke, jeg har haft, der synes jeg, at lovgivning er med til at fjerne et hvert ansvar for alle mennesker. Fordi alle de siger, det regulerer vi jo. Vi har jo loven. Så nu sætter vi loven ind, og så er det jo dem, der har styr på det, så jeg behøver ikke at tage ansvar for noget. Vi regner med, at der er nogen, der sidder, nogle jurister og vores regering og Justitsministeriet, de har alle sammen styr på det, vi regulerer. Jeg bliver lige nødt til at sige den her også. USA udvikler, apropos, Kina kopierer, og EU regulerer. Så det er det, vi gør i EU, og alle i Danmark sidder og siger, det behøver jeg ikke tage stilling til, jeg behøver ikke at have ansvar for det, fordi loven tager hånd om det, og samfundet skal nok passe på mig. Så derfor synes jeg ikke, jeg har ansvaret. Så hvem har ansvaret? Jamen, når vi ikke kan finde på bedre, så laver vi en lov og håber på, at folk lever efter den. Det er sådan min holdning omkring ansvar og cyber, især som compliance-specialist. Og det virker ikke. Jeg kan bare sige, at det virker ikke. Der er ikke nogen, der efterlever de her reguleringer, der kommer derude. De skriver en masse papirer, men de tager ikke ansvar for noget. Hvad siger du omkring ansvar? Hvem har ansvar som person? Hvordan kan man tage ansvar for sikkerhedskultur? Hvem har ansvar? Altså som individ? Som individ, ikke? Tage ansvar for sikkerhedskultur? Ja, hvad kan man selv gøre? Ja, god pointe. Hvordan kan man som person selv tage ansvar for sikkerhedskultur? Jamen, det tror jeg er meget, meget svært at gøre, fordi det er totalt abstrakt. Og vi kan slet ikke forvente, at, kan man sige, mig, måske som den tætteste repræsentant her for de almindelige mennesker, fordi jeg ikke er ekspert i det her. Altså, man kan simpelthen ikke forvente, altså det kan jeg overhovedet ikke tage ansvar for. Nej. Det eneste, jeg vil sige, det er jo dem, at det her med, at det for eksempel skal være default, at der altid er 2-faktor, altså, det er jo, det vil være en måde, altså, okay, lad mig sige på den her måde, jeg mener, det er dem, der designer det, designer incitamentstrukturen, som har ansvaret. Ja. Og det vil sige, at jeg har lidt svært ved at tage stilling til, hvorvidt er det virksomhederne, der leverer ydelserne, hvorvidt er det lovgiverne. Jeg vil nok sige, at ansvaret lidt er fordelt begge steder, men det er i hvert fald ikke
Jeg er virkelig svært ved at give individet ansvar for sin egen sikkerhed. Kun ved, at det bliver designet på en måde, der bare gør det helt utrolig nemt. Et klik, altid 2-faktor, altid åbnet password manager, altså sådan, så man forhindrer, at man bruger det samme password igen og igen. Så jeg mener det her med, at man fejler, hvis man skubber ansvaret over på den enkelte borger. Det kan ikke lade sig gøre. Men har vi ikke selv ansvaret for vores egen sikkerhed, når vi bevæger sig rundt i den fysiske verden? Jo, men det er også meget nemmere. Altså, man kan sige, vi kommer lidt ind på det. Altså, den digitale verden er en abstraktion. Ja. Vores hjerne er overhovedet ikke bygget til at navigere i det. Nej. Så vi vælger bare det nemmeste. Vi kan godt finde ud af at gemme pengene i pungen, men det er ikke altid, vi lige har styr på. Ja, det var så et godt eksempel med din søn med de 300 kroner, der lige pludselig blev konkret. Ikke? Jo. Det vil sige, og det er bare penge. Ja. Altså, det her sikkerhedskultur, cybersecurity, det er endnu mere abstrakt. Det er endnu mere abstrakt. Ikke? Det er helt langt væk fra vores hverdag. Og husk på, at de fleste mennesker har en virkelig presset hverdag, og får ikke nok søvn og sådan noget. Man vælger bare den nemme løsning. Så det er i hvert fald nogens andres ansvar, vil jeg sige. Jeg ved godt, at i sidste ende er man selvfølgelig ansvarlig for sin egen adfærd, men det skal jo bare designes på en måde, sådan så det gør så ufattelig nemt at gøre det rigtige, det mest sikre. Ikke? Så vi skal udvikle løsninger, der per default er så sikre, at vi ikke skal tænke. Nemlig, så hvis du kommer til at skrive dit CPR-nummer i en mail, så kommer der en advarsel op. Ja. Og advarslen kommer op med et stort rødt stopskilt, altså, der gør det virkelig. Det skal simpelthen gøres så nemt og så simpelt, og helst nærmest uden tekst, hvis det kunne lade sig gøre. Ikke? Max 1 sætning. Altså, det skal bare gøres så nemt, og det er også derfor, at man tænker, og det tænker jeg generelt, det er, hver gang man tester sådan en ny løsning, så skal man næsten gøre det på de her, kan man sige, næsten de digitale hjemløse. Ja. Måske er der selvfølgelig et spænd mellem de indfødte og de hjemløse, ikke? Men det skal testes på nogen, som har meget lidt viden og interesse for IT. Ja. Ikke? Sådan så man har hvis det virker der, ikke? Hvis det virker hos dem, så skal det nok også virke hos resten. Ja. Ikke? Så det synes jeg i hvert fald er en god måde at gøre det på. Det skal gøres så ufatteligt simpelt, at selv et barn umiddelbart forstår det. Ja. Så den kan vi ikke tage på vores egen skuldre som individ. Den er simpelthen for abstrakt. Det er for besværligt. Det er umuligt. Jamen, man skal også sige, at vi kan jo ikke engang helt stå for vores egen fysiske sikkerhed. Vi har jo politi. Altså, det er rigtigt, ja. Altså, det kan vi jo ikke. Vi laver jo, altså i dag laver vi jo regler. Altså, du har jo rejsesikkerhed, så når du tager til det sted, lad være at gå ned i den gade, for du kan risikere sådan og sådan. Og der har man jo gode råd for det. Stadigvæk. Og så er det jo op til dig selv, hvor dum du vil være, eller hvor fuld du vil være. Og du alligevel kommer til skade. Og det samme er bare i den digitale. Men tilbage til, udviklingen går bare væsentligt hurtigere i den digitale, så vi kan ikke nå at være på linje med den fysiske verden. Derfor så sker der flere tekniske ups. Også fordi det er så ugennemskueligt. Jeg kan sidde og kigge på min computer og holde øje med den, og hvis der ikke ryger ud af den, så ved jeg dybest set ikke, om der er indbrud i den lige nu, mens vi snakker sammen. Det ved jeg jo i mit hjem. Der kan jeg jo se, at døren er blevet brudt op, og der er glasskår på gulvet. Ja. Så det er også noget med en teknisk forståelse at gøre, og det er den tekniske forståelse, der mangler. Vi mangler der er vi simpelthen ikke. Jeg er helt enig. Så kan man så sige, om hvis skyld det er sådan noget, men når vi har de mange fag, vi har i dag, og når vi er så digitaliseret... Eller mere, hvem har ansvaret for at gøre noget anderledes? Ja, fordi så kunne man begynde at stille og roligt at squeeze ind i skolerne og sige, at man skulle have noget undervisning i det her, fordi det er en del af dit nye liv. Ja. Det er, at vi er online. Det er teknologiforståelse, og det kommer jo ind i år, så vidt jeg har hørt. I hvert fald som et valgfag, at man får teknologiforståelse med ind, ikke? Og så kunne man jo så sige, så kunne man måske også have lidt sikkerhed med ind i den teknologiforståelse. Men må jeg komme med... Jeg prøver at komme med din ansvaret. En analogi, det er lidt for at forstå, det er bare lige for at sætte scenen. Det er lidt for at forstå, hvorfor nogen er bange, og hvorfor det går galt og sådan et eller andet. Men hvis vi hopper tilbage til Ivanhoe og Robin Hood-tiden, kan I huske, der var sådan en kurér, der red på en hest? Jeg levede ikke dengang. Nej, men har du set film? Jeg har set den. Du har set film. Så der var en kurér, der red fra A til B, ofte med post. Det var datidens PostNord, men han red med et eller andet, og han havde så også nogle gange værdier med. Og hvad tror jeg, der skete med ham? Han blev rød. Så smed man det over i en diligence. Ja, så smed man det over i en diligence. 2 mand med geværer og 4 heste og det hele, og det var sådan en pansret diligence. Kan I huske, hvad der skete med den? Den blev også røvet. Ja, så tænkte man, det går ikke. Vi smed den i et pansret tog. Hvad skete der med toget? Ja, det blev sgu også røvet. Ja,
Så kom man det så i en pansret bil med bevæbnede vagter og hele svineriet. Kan I huske, hvad der skete med det? Ja. Kan I se, der er et mønster? Og hvor er pengene hen i dag? De er Online. De er på internettet. Med andre ord, det lyder federe, når man siger det på engelsk. Crime follows the money. Så i stedet for, at man bliver skræmt og løber rundt som hovedløse høns derude, så må man bare acceptere, i det her anarkistiske samfund, som vi har døbt internettet, der er kriminaliteten. Så man skal opføre sig derefter. Der er ikke frit valg på alle hylder, og man kan ikke bare gøre, som man har lyst. Og man bliver lukket, og når du skal købe, sælge, bytte, alt muligt andet, så er det fuldstændig som i den fysiske verden. Ja. Der er også nogen, der snyder dig. Her er det bare mere ugennemskueligt. Og det er der, hvor din egen, synes jeg, skyld bør komme ind. Du bør gøre noget for det her. Hvis du vil sælge på den blå avis eller et eller andet, så sæt dig dog for pokker ind i reglerne, inden at du køber en iPhone. Det er jo iPhone modstridende til det, du siger. Ja. Lidt. Eller er det mig, der... Jamen, det er selvfølgelig, fordi vi har den tendens til at falde tilbage til, at man skal læse den der tekst og sætte sig ind i reglerne, men vi kan bare ikke forvente det. Altså mod dumhed kæmper selv de bedste forgævelser. Det er også, jamen det er det, undskyld mig, men det er det jo lidt. Og jeg ved godt, at det bliver meget blødende, når det er IT, for det er 1 eller 0, og det er et binært system. Men det behøver du ikke forstå, for det handler om adfærd. Det handler om, hvordan du opfører dig. Og så kan vi lave alle mulige kampagner. Det gør vi mest for compliance skyld, men vi laver dog kampagner. Ja. Men du skal dybest set forstå, at der, hvor du er der mulighed for, at der er nogen, der ved dig det ondt. Så tænk dig nu lidt om med det her. Og det er basalt set, hvis det er for godt til at være sandt, så er der nok noget om det. Og det er jo der, folk hopper i med begge ben. Det er jo mange gange det der, du kan købe en iPhone til under 1.000 kroner, så koster den ikke over 8.000? Jo, men det er godt nok billigt. Mener du, at ansvaret ligger hos individet så? Og det er delt af ansvar. Ja. Fordi vi kan ikke bare tørre den af på os selv, fordi vi er blevet fotografodret med det her digitalt samfund. Vi har ikke engang selv bedt om det. Nej. Så der er også nogen, som burde sidde her rent politisk, som også har et medansvar, fordi det er jo kommet ind for at gøre vores digitaliserede samfund nemmere. Men det er os, der er brugerne, hvor det hele det ender jo. Ja. Fordi de laver den der til sidst, så er der kø ved håndvasken, når der er noget, der går galt, og så laver man, som du selv sagde indledningsvis, så laver man en lov. Ja. Og så har vi gjort, hvad vi kunne. Jeg prøver lige igen. Uden at komme med politikersvar, hvor ligger ansvaret, synes du? Ja, du siger spredt ansvar, men hvis du skulle pege ud en ting, hvor det ligger ikke nødvendigvis hos individet i sig selv. Hvem skal vi have involveret ud over individet selv? Hvem skal tage ansvar for, at vi ændrer sikkerhedskulturen? Det skal det samfund, vi er en del af. Fordi jeg relaterer til, jeg spejler mig i den fysiske verden. Ja. For det er de to ting, jeg måler op mod hinanden. Og vi kommer til at gentage vores handlinger fra den fysiske verden over den digitale. Eksempel. Jeg elsker eksempler. Er der nogle rebeller her, der nogensinde er løbet ind i sådan en musikshop og stjålet en CD og løbet ud igen? Nej, men jeg gør det uden at vide, at man har lavet noget kriminelt? Nej. Har du downloadet ulovlig musik på internettet? Napster? Det har jeg aldrig hørt. Nej, det kender jeg ikke noget til. Det har vi alle sammen på et eller andet tidspunkt, fordi det var tilgængeligt, det var nemt, og det var der. Det er derfor, hunden slikker sig bag i det, fordi den kan. Lige præcis, ja. Og det er jo det her, men vi føler ikke nogen skyldfølelse. Det var der alligevel. Vi tager pengene fra kunstnerne og alle de her ting og sager, og koder og dit og dat. Der er en masse historier om alt det her, men vi føler ikke, det er en ulovlig handling, vi har gjort. Det følte jeg, da jeg gik ind med min hoodie i butikken, og fysisk tog en plade og stormede ud, for ikke at blive tilbageholdt. Ja. Så der er en forskel i vores adfærd. Derfor så mener jeg også, der er et delt ansvar i måden, vi opfører os på. Problemet er bare, vi ved ikke, vi opfører os forkert i det digitale. Der mangler vi noget oplysning. Så noget oplysning? Der kommer politikerne så på banen her. Og det eller skolerne, eller samfundet. Så det er et delt ansvar. Jeg kan ikke bare melde mig ud i kampen, det ved jeg ikke noget om. Nej. Jeg synes, det er sjovt at være alligevel. Ja, stærkt. Lad os lige... Jeg kommer tilbage til dig, Erik. Jeg synes bare, den ligger lidt til Mette og tage borgen. Politikerne. Jamen, ja, det vil jeg gerne, og det jeg skal prøve, fordi jeg har jo aldrig arbejdet på borgen, så jeg kan jo ikke vide, hvad der sker, men det, hvad vi kan se, det er, når vi i mange forskellige sammenhænge over de sidste mange år har inviteret politikere ind til at være eksponerende for, hvordan arbejder borgen, eller hvad synes de, eller hvilke politikker vil de godt hjælpe til at gennemføre på det givende område inden for cybersecurity, som der har været i talesat. Så sker der oftest det, at de tager pladsen, men de også desværre ikke bruger den, og vældig ofte bliver væk fra konferencerne i last minute. Yeah. Men de har taget pladsen jo, så deres konkurrent ikke kan komme ind og tale om det.
Og er det så ægte devotion til at ville tale? I dag er det jo om sikkerhedskultur, men det kan også være om andre cybersikkerhedsmæssige sammenhæng. Og jeg tror, at det er personlige dagsordner, personlige agendaer, politikerne går med. De har nogle særlige ting, som de arbejder for, og vi har jo ikke set, jeg har ikke set endnu, en politiker tale om sikkerhedskultur som deres primære mål. Vi har nogle andre miljøpolitiske ting, og alle mulige andre dagsordner, der kommer på bordet, og ældre og boligskatter, og hvad vi ellers kan få på. Et andet, det er også incitamentdelen igen, ikke? Der mangler. Hvorfor skulle jeg gøre det, når... Altså, det vil også være underligt. Jeg har den her abstrakte sag, jeg kæmper for, som ingen mennesker forstår. Ja. Det er jo lidt det, ikke? Og derfor så kan man så sige, hvem er det så, der fodrer politikerne med deres holdninger? Det gør vi jo som samfund selvfølgelig, som borgere, og hvilke krav vi stiller. Det er derfor, der nogle gange kommer borgerforslag. Men det gør embedsværket jo også, det er det, de er ansat til. Men hvis embedsværket også får at vide, nu skal du lige fokusere her, vi er i gang med det her nu, så får de heller ikke lov til at se til siderne. Så der skal komme sådan et opråb, der skal komme sådan en anarkistisk gang, hvor vi simpelthen råber, nu vil vi ikke finde os i det mere, vi bliver gennemdigitaliseret, vi fatter ikke en skid af, hvad der foregår. Venligst tag os med på rejsen, fortæl os, hvad strategien er, og hvad jeg som individ bør vide, hvad skal min virksomhed vide, hvad er min virksomhedsforpligtelse over for mig som medarbejder, og som i virkeligheden bør de også se, at den borger, de har ansat, kan bringe dårligdomme med sig, hvis ikke de også har en sikker medarbejder. Og hvordan er organisationer skruet sammen? Burde de ikke også italesætte det her? Om det er så en idrætsklub, burde de så ikke også synes noget om det her? Og jeg sad lige før og fik den tanke, at i USA, når der er nogen, der er savnet, så skriver man det på en mælkekarton. Og det er faktisk utrolig mange mennesker, der er blevet fundet på den måde. Hvad med, at vi for eksempel forestiller mig bare, at der på mælkekartonerne stod et sikkerhedsbudskab. Hver gang du køber en mælkekarton i den her uge, er det her sikkerhedsbudskab, i næste uge er det et andet sikkerhedsbudskab. Bare sådan en tanke. Og så får vi pludselig nogle aktører ind, som normalt sælger mælk, men som pludselig tager det på sig og synes, det her er vigtigt. Og det er jo det, vi skal gøre. Vi skal ud og have fat i alle dem, som har gået lidt og hygget sig, og tænkt, det er ikke mig, der har noget med det her at gøre. Alle skal tage ansvar. Der er simpelthen ikke det eneste, der ikke skal tage ansvar. Så det er uddannelsessystem, det er virksomheder, det er samfundet, det er idrætsklubber, det er alle, som på en eller anden måde er digital med deres medlemmer eller interessenter, deres kunder, whatever. Alle skal tage det på sig, og det kan man kun gøre, hvis man for eksempel skaber fællesskab om det. At man skal føle, at for eksempel er det her vigtigt for os for Danmarks sikkerhed. Hvis landet skal være et sikkert sted at være, så kræver det faktisk også, at vi er digitalt resiliente over for trusler. Og det er vi jo ikke i dag. Eller så skal vi finde en fælles fjende. Har vi fået sådan en? Det har vi vist. Ja, vi har nogle stykker, faktisk. Der er nogle stykker. Okay, så ikke individet som sådan, samfundet, alle. Ja. Den er også, jeg synes, det er svært, når det bliver alle. Ikke? Fordi så er alle, så er det ingen. Men for at det ikke falder imellem 5 stole, ledernes. Eller hvad synes du, Erik? Du behøver ikke kun at være lederen. Hvad synes du? Det er jo helt personligt, men det er klart, jeg kan jo ikke glemme, at det min bias, det er jo netop, at jeg er ejerleder, ikke? Og jeg ser det meste ud gennem det perspektiv. Altså, jeg kan jo kun være enig i det, der bliver sagt til bordet, men det viser jo også om, hvor komplekst det i bund og grund er. Jeg er nødt til at tage fat i noget af det, som jeg selv føler, jeg står for, og det er, hvis på min LinkedIn-profil har jeg for eksempel en motto, der står ansvar for løsninger. Ikke også? Og det siger lidt alt for mig. Det betyder noget for mig, at det lige der står ansvar for løsninger. Fordi i det ansvar, det er også der, hvor jeg skal sige, hvem er det, jeg skal forsøge at beskytte? Jeg skal tage ud i ansvaret. Og det kan være, hvis jeg skal tappe ind i det, vi lige har snakket om, og så jeg skal lytte på, så vil jeg sige, at borgeren i en forbrugsmæssig sammenhæng, tror jeg, vi skal passe på ikke at tage ansvar for. Det skal de lære selv at tage ansvar. Men borgeren i en professionel rolle, og det vil sige det der, om de kommer lige pludselig ind i en virksomhed eller en anden sammenhæng, der tror jeg, altså, der ligger det lederansvar for som dem, de så arbejder sammen med, eller dem, som kan man sige, har ansvaret for dem i den situation, de er. Så jeg vil gerne dele det op i de to lejre der. Og så føler jeg mig rigtig godt tilpas i den sidste, selvfølgelig. Det er klart, ikke? Og der kommer jeg tilbage til at sige, at ansvaret ligger hos virksomhedsledelsen. Og så igen tilbage til, hvor meget får vi tale om på direktionsgangen, hvor meget får vi tale om det i bestyrelseslokalet, og så er vi tilbage til noget, vi har nævnt. Hvis interessen ikke er der, hvis forståelsen ikke er der, og det også gør det ikke lettere med AI, hvor folk har svært at forholde sig til det,
og den eksponentielle vækst, det har, osv. Det hele bliver, som du også siger, Jon, det bliver bare et overload af rang, det der. Og hvad er det letteste? Det er at tage som strusen, putte det i jorden, og så sker det ikke for mig, det sker for naboen. Og så siger jeg, at den strategi er jeg bare bange for, at det dur ikke, fordi det er et spørgsmål, om vi kan overleve på det, og jeg ved ikke, at det lyder så voldsomt, dommer har sagt det, men principielt lige at sige, hvis vi skruer 10 år frem, så kan man sige, jamen, jeg nævnte før, det kan da godt være, at det om 10 år, vi siger, at dem, der har prøvet at blive hacket, de er dem, som virkelig lytter til nu. Det er eksperterne, fordi de har vist, hvordan vi gør, og vi har fundet metode via det ting. Spørgsmålet er bare, om vi har råd til det, fordi alle de overgreb, der kommer, jamen det er ikke sikkert, at vi kan håndtere dem. De kan have en virkelig vital konsekvent for en virksomhed, miste arbejdspladser eller et eller andet. Ikke? Så det er der, jeg står. Så derfor er jeg tilhænger til at sige, prøv lad os nu bare lige være fornuftige. Lad os nu lige få ild til hjernen, tænke os om som virksomhedsledere, og så sige, hvad er det, der passer i vores kontekst? Hvad er det, vi kan gøre her? Acceptere det som vilkår, og så få lavet dine planer, dine beredskaber, dine ting, og hvad ved jeg, selvom det også lyder højtravende. Men det er et helt bundsolidt stykke arbejde, som at sidde og finde ud af, hvad er debit kredit i grund og grund. Længere er vi ikke. Altså, svært er det ikke i mit hoved. Men det er i erhvervslivet, der siger man jo populært sagt, vi kæmper gårsdagens krig. Ja. Oversat betyder, at jeg får først taletid, når der er sket en hændelse. Ja. Og når du sidder og arbejder med sikkerhed, så er det at være forebyggende og være præventiv. Altså simpelthen komme tingene i møde. Ja. Men det findes der ikke penge til. Det lyder også helt åndssvagt, at jeg kommer og beder om nogle penge til noget, der ikke er sket. Så det er jo det, der er vores dilemma. Men man kan også tage ind igen, hvad virksomheden er. Nu er vi jo ikke en virksomhed, at vi skal vækste hver år, for eksempel. Der er nogen, hvor de er, nu står det meget for før, de er jo underlagt nogle andre, vækstmål sikkert. Men jeg ser også tænker nogle gange på, hvorfor skal det også hele tiden være den her væksttankegang? Hvorfor kan man ikke sige, ligesom når vi har vækst et par år, så har vi et år, hvor vi flader ud, og det er der, vi investerer i at forebygge til næste step. Så vi begynder at få sådan nogle lidt længere trappetrin nogle gange. Det tror jeg i sådan nogle situationer, som vi befinder os generelt, at det vil SMV, segmentet i Danmark, have godt af at tænke lidt sådan og sige, vi behøver sikkert skal væk med 5 eller 10 eller 20% hver år. Det er okay, vi tager en time-out, fordi det år, der investerer vi så og gør os klar til næste step. Og det er jo sådan, hvor jeg siger, de her time-outs kunne netop være, hvor vi siger, nu tager vi at blive resilient i det her, eller vi bliver mere robuste på de punkter her, fordi nu har vi pengene til det. Men det er klart, det er en ejermæssig beslutning, om det kan lade sig gøre, men jeg ser bare og tænker på, at vi er også nødt til at tænke anderledes, hvis vi vil have noget andet. Money talks. Ja. Og der er jo meget grådighed. Det er jo det, der har bragt os herhen, hvor vi er nu. Ikke? Det er, at alting skal gå hurtigere og smartere og mere effektivt, og det skal skabe mere bundlinje. Og der er ham, der tager penge fra bundlinjen til sikkerhedskultur, for eksempel, som ingen kan mærke, at de bliver rigere af, vel? På nogen måde. Nej. Vi er ved at være ved vejs ende. Der er 4 minutter tilbage til klokken, den er 11. Og jeg sad og tænkte på, om vi havde nogle afsluttende gode budskaber, vi gerne ville ud med her til sidst, sådan lige på faldrebet. Nu er der 3 minutter tilbage. Jeg synes jo, det budskab, jeg har, det er, at man kan snakke strategi. Det gør virksomheder rigtig meget. Det gør politikere også. Der er strategi. Og som vi ved, så æder kultur strategi til morgenmad. Så det virker ikke at snakke strategi. Vi skal snakke kultur. Ja. Og vi skal ændre folks verden. Vi skal ændre folks incitamenter. Vi skal gøre noget ved sjælen. Vi skal ramme folk der, hvor det giver mening. Et par vise ord fra Jon. Altså jeg mener jo, at de fleste, kan man sige, almindelige mennesker føler sig fuldstændig magtesløse over for det her. Og det er virkelig ubehageligt at beskæftige sig med det, man er magtesløs overfor. Og så kan man sige, det er jo også en opsummering af, hvad jeg har sagt. Altså hvis cybersikkerhed kræver, at almindelige mennesker er opmærksomme og disciplinerede, så er det altså ikke menneskerne, der er noget galt med. Det er simpelthen designet. Ja. Så mit budskab er helt klart, det skal designes bedre. Meget bedre. Modtaget. Det skal designes bedre. Er nogen, der har et bud på den næste? Hvem vil byde ind? Fællesskab kan ligesom være fundamentet. Hvis man er god til at skabe fællesskab, og selvfølgelig formidle information, så vil man også være bedre til at kunne lave kultur. Og det starter altid med en selv. Ham, der skal initiere det på borgen. Hende, der skal initiere det på borgen. Alle i deres funktioner skal bruge deres magt og indsigt til at gøre noget, og vi trænger til et slags borgeroprør i virkeligheden. Så det vil jeg lægge op til. Ja, det er mit forslag. En historie fra de gamle dage. Da jeg blev budt velkommen i PET af den daværende chef, der sluttede hans tale af med følgende. Hvis I har nogen idé eller tanker om I bliver overvåget, eller nogen lytter med, så er min simple råd, det er, lad være at sige noget fra en talerstol, I ikke vil sige en telefon, eller lad være at sige noget i en telefon, I ikke vil sige fra en talerstol. Lad være at skrive noget i en e-mail, I ikke ønsker at se på et billboard. Så kan man så gætte, om der er nogen, der lytter med, eller
overvåger eller noget. Men det er jo sådan det simple med at lade være at være for naiv, når man færdes i det her sikkerhedshelvede. Ja. Opfører sig ordentligt. Nu, jamen, tænk dig om på pokker. Altså, længere er den jo ikke. Jamen for mig der er IT-sikkerhed, det er ikke et IT-projekt. Det tror jeg, vi skal se at komme væk fra ret hurtigt. Og så acceptere, at det er et ledelsesprojekt. Og det er ledelse på godt og ondt på tværs af forskellige grupper og niveauer i samfundet og roller i samfundet. Men det er det gør. Så jeg kan kun sige, kom nu i gang, tag hånd om det. Kom i gang. Det er det bedste, jeg kan sige. Fremragende. Viden og magt. Ja. Tak fordi I dukkede op. Nogle af jer. Ingen glemt. Hvad hedder det? Jeg håber, I har nyt at følge med i debatten derude. Vi har været rundt omkring mange forskellige ting, og det stopper selvfølgelig ikke her. Vi har mange ting, vi skal have ændret. Vi skal tænke os om. Vi skal have fællesskab, og ledelsen skal også tage ansvar. Og dem, der designer de her løsninger, de skal også tage sig sammen, fordi hvis det er for svært, så virker det bare ikke for os. Det orker vi ikke. Så vi følger op med flere webinarer omkring emnet cybersikkerhedskultur, og så vil jeg bare sige tak, fordi I lyttede med. Vi ses!